Ejendommen, jeg meget gerne vil præsentere jer for, ligger på denne her helt fantastiske allé. Og lokalkendere vil spotte de fine gadelamper, som er varetegnet for Fabricius Allé. Selve villaen, den er arkitekttegnet af Carl Brummer, og han var kendt for at tegne villaer til det bedre borgerskab. Ejendommen er i nuværende og forrige ejers tid gennemgået en større renovering, så den fremstår i meget, meget fin stand. Nu vil jeg meget gerne byde jer indenfor. Velkommen indenfor, og her der vil man opleve en helt fantastisk stemning med dejlig loftshøjde, fine detaljer. Der er blandt andet gulvvarme i det her plan. Der er den her skønne opholdsstue, og så er der blandt andet en stor spisestue, og så et skønt køkken fra Kitchen Taylor, hvor der også er spiseplads. Der er rigtig mange fine detaljer, som er værd at bemærke. Blandt andet har man valgt at bevare de originale vinduer, som fremstår i rigtig pæn stand. Der er gulvvarme her i stueplanet. Der er en indbygget gaspejs, dobbeltside. Villaen er oplagt til den store familie, fordi der er både et ekstra soveværelse i grundplan. Heroppe der har vi 2 fantastiske børneværelser med adgang til store hemse. Dertil kommer et stort forældresoveværelse med direkte adgang til badeværelse. Og så er det værd at bemærke det her fine hvælvede loft. Jeg hedder Frederik Fausing. Jeg håber, at denne her præsentation har vakt jeres interesse. For drømmer I om en villa, som har noget helt særligt at byde på, så skal I se nærmere på denne. Jeg glæder mig til at høre fra jer.